Co vi hade till mig? Hjälp bara. Och vi håller självklart på Ingo. Men nu vad ska vi vunn? Eller? Det vil sige næsten nyvaskevogn. Jeg skal lige have min fodboller på. Åh, se, nu er det ikke bare Torbjørn, nu er det Torbjørn fra videoerne. Au, for jævlig. Jeg skal lige have fået noget med i, men jeg har ikke noget. Ja, ja. Hashtag nyvasket, hashtag busmer. Nå, men planen er så, at vi skal ind på striben. Jeg ved bare ikke, hvor meget man må filme derinde. Man må godt filme. Må man godt det? Ja. Der er Jesper. Det er han sgu da også. Der har vi ham. Der har vi ham jo. Og han skal også ind og vask. Shit. Han skal ikke ind og vask. Nå, kommer han retur igen. Jeg tror, han skal ind og vask. Ikke tænk på det. Ikke tænk på det. Nå, der kommer han. Ja, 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 ja. Ja. Måske. Ryster den? Ja, når jeg kører minut 10, så ryster den hele lorten. Jeg fatter ikke, hvad fanden der gør. Det er kun, når jeg kører 110. Jeg havde også engang et problem med den her, det er, når jeg kørte 70. Alt andet var den ligeglad med, men lige 70 der, det var skidt. Ja, når jeg kører 110, så, den, så ryster hele lorten. Alt ryster. Og når jeg er soft til, så ryster det bare meget mere. Ja, det gør det vel. Thank God it's Friday. Og derinde, der er de i gang med at lave en ny bygning. Der er mange, der siger, at der kommer til at ligge en Carl's Jr. der. Og Carl's Jr. det er ligesom, I ved, Burger King og McDonald's.
Jeg tror faktisk den tætteste Carl's Jr. der er, det er nok inde i København. Men ellers så har de vist også en i Jylland. Der er nogle Poul Møller lastbiler der. Men altså, I kan se, der foregår stadig ting her, men hvem ved, jeg kunne faktisk være i gang med at filme lige nu. Hvad skal man sige, en bygning, som det næste stykke tid kommer til at lave rigtig meget, hvad skal man sige, rigtig god mad. Det kunne godt være, altså det er som om der er lidt ekstra plads her bag ved bygningen, hvem ved om det er en drive-in. Altså det skulle godt være i fremtiden, at hvis jeg parkerer her, så holder jeg og spærer for alle dem, der skal i drive-in. Eller skal ud i drive-in selvfølgelig. Så ja. Men det er den nye Netto, der ligger her også i øvrigt. Og så er der også kommet en ny tankstation her, som er lidt sjovt, fordi at lige da de har lavet den nye Netto her selvfølgelig, og at der ligesom, hvad skal man sige, var blevet lagt sten og alt det der, så kom tankstationen. Så hvorfor ikke lave tankstationen samtidig med, i stedet for at skal rive alle fliserne op igen? Altså, jeg mener, you gotta do what you gotta do. Det kan jo være, at Netto var lidt mere foran end Go On var. Men ja. Okay, så der er en Scania-stinklap på en trailer, der bliver trukket af en Volvo. Hmm. Så kan man da snakke om, man har en bedre halvdel. Nogen, der vil have en Nissan? Vi har da også en synsal, selvfølgelig har vi det. Den ligger lige der. Og politistationen, den ligger dernede. Det er, hvis I har nogle steder på Sjælland, som I godt kunne tænke jer at se, at jeg kørt hen til, så også smid en kommentar. Det skal ikke være sådan noget kør til Køge. Det skal sådan mere være kør til Køge, fordi at vi har et eller andet. Ligesom for eksempel hvor er det nu, den er henne? Jo, jeg kan sgu ikke huske, hvad fanden det område det er, det hedder derude. Men I kan skrive kør til lala, fordi der er en pissegod udsigt på den og den resteplads eller et eller andet. Prøv at skrive det. Det kunne være fedt nok. Kør til Køge for at se Køge Miniby eller et eller andet. Velkommen til Bilbyen. Og det er ikke engang løgn. Det står på det blå skilt lige der. Bilbyen. Okay, er der en om bagved, jeg kender? Eller er der en, der også er ude og køre tur? Eller er det politiet? Det der, det kunne faktisk godt lige en passatlygter. Det der, det er en stresser. Det er jeg 100% sikker på. Åh, oh, shit. Bøkker bliver stoppet i aften. Ja. Det var slet ikke en politibil alligevel så.